Vi skal se på en opgave fra eksamen i 2011, der handler om komplekse tal. Og det er opgaven, der står her. Vi får givet et komplekst tal w, der er givet ved følgende udtryk. Altså w er lige med minus 2 plus 3i plus, og så har vi en brøk med i minus 2i, eller 1 minus 2i over 2 plus i. Og så går opgaven ellers på, at man skal finde den reelle del og den imaginære del af absolut værdien af det her tal. Og derefter så skal vi bestemme en afstand mellem to punkter. Den ene det er w, og den anden det er z i det komplekse plan, hvor man får at vide, at z er en bestemt størrelse. Men vi skal lige prøve at have løst den her. Den første del af det komplekse tal, det er givet på kartesisk form, og det gør det rigtig let at regne med, når vi skal finde den reelle og imaginære del, mens den sidste del, den giver os umiddelbart lidt mere problemer. Vi skal regne det her om til en rigtig værdi, hvis man kan sige det sådan, hvor vi slipper af med brøkken. Og det kan vi lige prøve at se på herinde. For at slippe af med brøkken, så kan man gange igennem med en brøk, hvor nævneren bliver kompleks konjugeret, sådan at i stedet for plus i, så har vi minus i. Sådan der. Og så for at vi ikke ændrer værdien af det hele, hver gang den her brøk på, så skal der stå det samme både foran og forneden i den. Ved at gange den her brøk på, så ender man med at få et reelt tal, der står nede i bunden, som svarer til størrelsen i enden på det her komplekse tal. Og oppe i toppen står der så et andet tal, som vi måske ikke kan få til at gå ud. Men hvis vi lige starter nedefra, så har vi 2 gange 2, det er 4. Så har vi 2 gange minus 1, det er minus 2i. Så har vi i gange 2, plus 2i. Og til sidst har vi i gange minus i, så det ender med at være plus 1. Fordi i anden, det er minus 1, og så har vi et minus her, og så, ja. Og så kan vi umiddelbart se, at de der minus 2i og 2i går ud med hinanden. Så vi ender med at have en nævner på 5. Så kan jeg prøve at lave de samme beregninger heroppe med 1 gange 2. Så har vi et total, så har vi 1 gange minus i. Så det må så være minus i. Så har vi minus 2i gange 2, så minus 4i. Og så har vi minus 2i gange minus i. Så minus gange minus, det giver plus, og så har vi i gange i, det giver minus. Og så har vi minus 2, det ender med. Så kan vi se, at det her total og det her minus 2 går ud med hinanden, og så ender vi op med det her. For oven står der så minus 5i, og i bunden står der 5. Så resultatet ender med at blive minus i. Så den her værdi har størrelsen minus i. Når vi ved det, så kan vi jo så skrive den rigtige værdi af w op, eller den samme værdi op, men vi kan bare skrive det på en lidt lettere måde. Den første del flytter jeg bare ned, og så plus den del, vi lige havde bestemt her, der havde en værdi på minus i. Og så er det ellers bare at regne igennem. Minus 2 bliver stående, og så har vi plus 3i minus i, så plus 2i. Det må så være løsningen på det her tal. Godt. Og det her tal, der skal så finde den reelle del og den imaginære del. Og det kan man umiddelbart se. Det her er den reelle del. W, den har værdien minus 2, fordi det er den reelle del, det der, hvor der ikke står noget med i på. Og den imaginære del, og så W, den må så have værdien 2, fordi det er koefficienten af det, der står foran i. Eller, det er koefficienten til i. Så har jeg svaret på to første spørgsmål. Altså den her, den reelle del og den imaginære del, så mangler vi absolut værdien. Og absolut værdien, det er absolut værdien af w. Den kan vi lige så fint skrive op med kvadratroden af w gange med w kompleks konjugeret. Og så er det ellers bare at få listet op. Det ender med at være værdien af den første eller den reelle del i anden
plus værdien af den imag i den her del i anden, så ender vi med det her. Den her bliver 4, og den bliver også 4, så ender vi med 8, hvor vi så kan tage en 2 kvadratrod 2 ud foran. Så har vi to tal indenfor, så bliver den til 4, og så 4 gange 2, så ender vi med 8. Så det er den her størrelse. Det kan også være, at man ønsker at rende ud som et kommatal, og det kan vi så gøre i Matematica. Men det vil være 2,82 et eller andet, ved det sådan cirka ramme. Så har vi løst den reelle del, den imaginære del er absolut værdien. Og så derefter så skal vi bestemme afstanden mellem W og Z i det komplekse plan, hvor Z er givet ved det her. 2 minus i. Ja. Så kan vi lige prøve at tegne det komplekse plan op. Og se om vi kan få placeret de her størrelser. Vi havde W, der lå i minus 2, komma, eller plus 2i. Så minus 2, det må være herude, og så 2i. Det vil være her, W ligger. Og så Z skal vi have lagt i 2. Det vil sige herude, og så minus i. Og så er der spørgsmål om at bestemme afstanden mellem de her to. Og det kan vi... Ja, det er egentlig det samme som at bestemme absolut værdien af de to trukket fra hinanden. Så det vi egentlig spørger til, det er absolut værdi af W minus Z, fordi så får vi, hvad er afstanden mellem de to? Det bliver W minus Z bliver den vektor, der står nede i Z, og så peger op mod W. Og så skal vi bare bestemme størrelsen af den. Det gør vi så på den her måde. Når vi trækker de to størrelser fra hinanden i første omgang, så har vi W. Der havde den her størrelse med minus 2 plus 2i. Og så trækker vi så minus 2 fra og lægger i til. Det er en parentes, jeg ganger ind i med minus 1. Og så er det ellers bare at klø på. Minus 2, minus 2, så ender vi på minus 4. 2i plus i plus 3. Og det skulle så meget gerne ende med at... Ah, der skal lige stå et i der. Og det, der ved jeg så, at det er en 3, 4, 5 trekant, som er en sådan klassisk retvinklet trekant, med at den ene side den er 3, og så den anden side 4, og så er hypotenusen 5. Derfor kan jeg skrive tallet op her, sådan mere eller mindre samtidigt. Det er så længden mellem de to punkter. Og vi kan også lige prøve at køre alle de her opgaver igennem i Matematica, og se hvordan det ser ud. Først så skriver jeg W, og så er det ellers bare at taste tallet ind, som det står. Så regner den ud, og med det samme så kommer den med en forkortet udgave af den, fordi den vil gerne af med den her bryg, og det ved den også, hvordan den regner ud. Så har vi W ind i systemet, og så skal vi have Z også ind i systemet, 2 minus i. Den har vi der, og så kan vi ellers bare begynde at spørge til den reelle del.